Det var den mest mærkelige start, jeg lavede. Velkommen til den her vlog. Jeg er lige stoppet og i hvert fald lige vågnet op nærmest her for ikke så længe siden. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at lave en form for... Jeg vlogger min dag her i dag, så I kan få lov til at se hvordan en dag med mig egentlig sådan ser ud. Jeg ser lidt træt ud lige nu, og det er fordi, jeg har sovet ikke særlig godt i nat. Men det er sådan, hvordan min dag kommer til at se ud, så jeg håber, I bliver med. Så ja, velkommen til. Vi ses, når jeg engang kommer ned og lige skal have noget morgenmad. Og jeg ved ikke, jeg tror, der kommer til at være noget voice-over i løbet af den her video her, fordi at der er mange ting, hvor jeg ikke rigtig sådan kan snakke i, så ja. Jeg ser sådan helt forfærdeligt ud i det her spejl her. Jeg ved ikke, hvad jeg sådan ligner, men altså, ja. Jamen, jeg ligner også noget pis, og jeg vågner op om morgenen, så ja, det skal nok fikse, så tænker jeg. Jeg skal lige, så jeg kan få vasket søvn ud af mine øjne, fordi det er sådan, det er faktisk begyndt på her på det seneste, fordi jeg har egentlig fundet ud af, at det hjælper egentlig utrolig meget egentlig på at gøre, at jeg kan blive en smule friskere. Okay, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg sådan med det her klip her. Det er sådan lidt, jeg er virkelig dårlig til at sidde og vlogge, fordi jeg er ikke vant til det. Det er faktisk en relativt ny ting. Relativt nye ting for mig. Eller relativt nye ting, det er faktisk en ny ting for mig, så... Eller er det det? Jeg laver egentlig nytårsvideoer, whatever. Så fik jeg lige skældt mine øjne, eller i hvert fald lige sådan puttet vand på øjnene. Og jeg synes, jeg ser mere lort ud nu, end jeg gjorde før, men... I don't know. Mine øjne er også meget sarte, så det er derfra, tror jeg. Nu skal jeg i hvert fald ud have morgenmad nu, så... Ja, okay. Ærligt talt, en af de måltider på dagen, jeg synes, der er mest kedeligt, det er nok morgenmaden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes bare, det er en af de mest kedelige måltider på dagen. Det skal jeg til at finde ud af, hvad jeg sådan skal spise, og det plejer at tage sådan 1 milliard år for mig, så wish me luck. Ej, der er sådan en solopgang af det hele. Hvor hyggeligt. Marineret skinke. Det var meget svært at udtale. I alverden er det. Frygteligt. Lad os bare prøve. Så blev der spist. Og nu skal jeg egentlig bare vente på, at jeg skal ud af døren til at komme afsted i skole og så videre. Så det er egentlig, hvad resten af tiden lige kommer til at være på. Klokken den er næsten tæt på 7, så yes. Så der er lige lidt tid endnu. Jeg skal vente sådan cirka en time eller sådan noget. Så jeg er kommet ud af døren, og jeg skal til at afsted til STU nu. Det er den skole, jeg går på. Til jer, der ikke ved det, jeg går på STU. Hvis I ikke ved, hvad det er, kan I google, hvad det er. For der har jeg sagt det i de fleste videoer, hvor jeg har sagt det i. Der har jeg sagt, at I kan google, hvad det er, for jeg magter til at skal forklare det. Men jeg skal til at afsted til STU nu, og jeg ved ikke rigtig, hvor meget jeg sådan kommer til at vlogge i løbet af den tid, jeg er der. Det kan være, at jeg måske bare kommer til at vlog til, når der er sådan, eller sådan pause til, når der er sådan for friagtigt, fordi det er noget med datalovgivning at gøre. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget sådan, der kan filmes derovre, så jeg vil helst bare undgå bare at filme der helt generelt. Så ja, jeg tror næste del af vloggen bliver nok, når jeg sådan kommer hjem, eller måske er på vej hjemad eller et eller andet. Det finder jeg ud af i hvert fald. Så yes, jeg skal til at afsted i skole nu, og så er det egentlig basically det. Så yes, vi ses i hvert fald bare, når jeg engang kommer hjemad, eller når jeg er hjemme. Det finder jeg ud af. Så ja, vi ses, når jeg et eller andet. Jeg ved ikke, jeg ved ikke, hvor jeg vil hen med det her klip her. Vi ses i hvert fald bare næste klip. Og jeg håber godt nok, jeg kommer til at huske, at, hvad kan man sige, filme i dag, fordi at, min hjerne har det med at glemme ting, så jeg håber virkelig, at jeg kommer til at huske, at jeg skal sidde og filme min dag en gang imellem. For det er jo ekstremt dårligt til. Men ja, forhåbentlig så husker jeg det. Ellers så får I i hvert fald bare en video, eller en del af vloggen her senere i dag, hvor jeg siger, ups, jeg har glemt at optage, hvad den er del af vloggen. Så ja, og hvis I er meget uheldige, kan det være det første dag i morgen, jeg filmer næste del. Okay, jeg sidder her med min bærbar og laver noget virtual machine, whatever, fordi jeg ikke rigtig har hegnet, kan mig til. Så opdager jeg fandme en ting. Min bærbar har sgu fandme fået det der. Jeg har fandme fået en eller anden lille lorte. Hvad fanden det hedder? Jeg kan ikke huske det. Men jeg har fået en eller anden på min skærm i hvert fald. Jeg var i nederen egentlig. Og det går ud sådan langt hernede af. Ej, hvor nederen egentlig. Og det irriterer mig faktisk lidt, når man faktisk har købt en bærbar, man egentlig bruger til at sidde og redigere på, og så videre. Og så opdager man jo så på ens bærbar, der er åbenbart kommet en eller anden form for ris på bærbarskærmen. Det er faktisk ret træls. Så fik jeg fri. Det er naturligvis nogle timer senere. Og jeg sidder lige nu ved banegården og venter på bussen i hvert fald, og der kommer lige til at gå sådan 3 kvarter eller sådan noget pæs, fordi min bus tider de er lidt lort, hvis man kan sige det sådan.
Så jeg skal vente 3 kvarter, men sådan er det jo. Men i mellemtiden så må jeg da lige få tid til at gå med ting. Jeg må nok se noget YouTube eller høre musik eller whatever. Jeg tror ikke, der er så meget mere at sige til det. Jeg venter bare på bussen nu, og ja. Og ellers så ses vi bare, når jeg kommer hjem i hvert fald. Så ankom jeg til min by, eller hvad end man nu vil kalde det. By, kalder man det? Jo, det gør man vel. Altså det er de der små byer, der som er ude, hvad kan man sige, i kanten af en stor by. Whatever. Anyways, jeg er i hvert fald ankommet her nu med min bus. Og når jeg så kommer hjem, så skal jeg sådan, så tænker jeg nok, at jeg kommer til at sidde og spille lidt. Hold op, hvad sker der lige der? Så tænker jeg så, at jeg kommer til at spille lidt på min computer og få lidt slappet lidt af efter en dag i skole. Så efter det, så finder jeg så ud af, hvad jeg så ellers sådan skal bagefter. Så jeg regner nok med, at det der nok kommer til at ske. Det er nok meget, at jeg sådan blæser. Hold op. Så tror jeg, at der kommer ret til at ske det, at jeg så bare kommer til at måske... Altså, jeg plejer til at gå en aftentur om aftenen. Det er sådan en ting, jeg har som en ting. Jeg kan godt lide at gå aftenture. Men jeg tænker, så kommer jeg nok til at gå en aftentur. Og så tager jeg den egentlig sådan bagefter derfra-agtigt. Jeg sidder nok og redigerer bagefter, fordi jeg skal nemlig også få optaget en video i dag. Fordi jeg skal få optaget en gaming-video, fordi at ellers så kommer der ikke nogen video ud på min gaming-kanal. Men og hvorfor er solen så skarp? Det er helt utroligt. Men så får jeg optaget en gaming-video her i dag, mens jeg sidder og spiller. Og så her til aften kan det være, at jeg måske kommer til at redigere på videoen. Det finder jeg ud af. Det er også meget, hvordan min hverdag den egentlig meget er. Jeg kommer hjem, slapper af med at spille, får spist aftensmad, måske går en aftentur. Og så bagefter skal jeg få redigeret en video, men der ikke har noget indhold at få redigeret. Det er meget, hvordan min hverdag den egentlig er. Men jeg tror, jeg vil få stoppet optagelsen nu, for jeg kan se mit hus nu. Og og ellers ses vi bare, bare længere inde i bloggen, whatever. Bloggen. Så er jeg begyndt på en optagelse til min kanal. Jeg sidder lige nu med mit OBS åben. Det er så, det ser ud, når jeg sådan optager mine gaming-videoer. Og jeg kan åbenbart ikke få mit facecam til at fungere. Så jeg sidder faktisk uden facecam på i den her video her. Det er lidt træls, men sådan er det nogle gange. Men jeg sidder lige nu og optager en video, så det er egentlig, hvad jeg laver lige nu. Og det bliver sandsynligvis nok den næste gaming-video på min gaming-kanal. Medmindre den allerede er uploadet, når der er, de ser den her vlog. Jeg ved det ikke. Men jeg skal i hvert fald til at få optaget den her video, og så skal jeg se få spillet lidt, og så ses vi i hvert fald bare næste klip i hvert fald. Så Så har jeg fået spillet, og jeg ved ikke lige, hvorfor mine øjne ser sådan her ud. Det er sådan, de klør også lidt lige nu. Jeg tror, der er noget allergi, eller et eller andet i luften, eller et eller andet, eller sådan noget, hvad det hedder, pollen, eller et eller andet i luften. Om det, jeg har lige fået spillet, og om ikke så længe, så skal jeg spise. Det kan i hvert fald dufte nedenunder. Så efter det, så finder jeg ud af, hvad jeg så skal resten af dagen. Så jeg tænker, at jeg cutter til efter aftensmaden, og så ses vi i hvert fald bare efter aftensmaden. Så vi ses efter aftensmaden. Så har jeg fået spist aftensmad, og jeg er også nu på vej faktisk ud og gå min aftentur, som jeg havde snakket om her tidligere på dagen, at jeg vil gå. Det er den, som jeg plejer at gå hver eneste dag. Der var en hund. Okay, ro på. Men det var den her aftentur, som jeg havde snakket om at gå her lidt senere på dagen. Når jeg så kommer tilbage, så får jeg redigeret min video. Og når jeg så får redigeret min video, så finder jeg så ud af, hvor meget mere af dagen, der så er tilbage der. Der er nok ikke så meget mere af dagen, fordi det er meget, som min dag den egentlig går ud på. Det kan være, måske lige for at hygge lidt med noget YouTube eller gaming eller whatever. Og så er det egentlig meget mere det for dagen er altså. Så det der, hvor jeg så begynder at tænke på komme i seng, fordi det er sådan en, der er meget svært med at stoppe om morgenen. Dog her til morgen synes jeg faktisk, det var rimelig nemt at komme ud af sengen. Men normalt har jeg ret svært med at komme ud af sengen om morgenen, så jeg går i seng sådan cirka 10-tiden om aftenen, for rent faktisk overhovedet kan stoppe. Jeg står op klokken 6 hver eneste morgen. Anyways, jeg tror, jeg vil stoppe optagelsen her. Ikke stoppe optagelsen, men i hvert fald stoppe det her klip her nu, fordi at, jeg vil gerne kunne nyde min aftengåtur, og skal optage en video, så vi ses i hvert fald bare næste klip. Vi ses næste klip. Utrolig egentlig at kunne nå så langt med min vlog egentlig. Jeg troede, jeg bare ville glemme alt om optag, men jeg åbenbart husker det fint nok i dag. Nu skal jeg til at få redigeret en video, og mit skrivebord er lidt beskidt, for jeg er dårlig til at få skrald ned under. Men jeg skal til at hente mine filer til noget redigering, så halløj til noget, for jeg skal nemlig få redigeret en video til jer. Det er mit skrivebord, jeg plejer at sidde ved, når jeg optager. Min computer, den står lige der.
her er mit webcam, og ja, der er så den der stol, jeg plejer at sidde ved, når jeg sådan sidder og optager. Og en mikrofon, der er lidt skadet. Nice. Men et tidsspor. Jeg skal i hvert fald ned og få redigeret nu, så jeg skulle egentlig ophæfte min eksterne harddisk. Så jeg skal ned og få overført filerne, så det får jeg også lov til at se. Dog uden snak, fordi at mine forældre nede under, de gider ikke være med på YouTube, så ja. Yeah. Hej 3D-printet hund. Sådan der. Så har jeg fået redigeret lidt. Jeg redigerer ikke over i ekstern harddisken. Det gør jeg så ikke. Jeg skulle bare lige om på midten igen. Men jeg har i hvert fald fået redigeret lidt. Men jeg valgte at stoppe lidt for i dag, fordi at, jeg har bare brug for at slappe af nu. Eller rettere, jeg har faktisk ikke så meget mere tid, fordi jeg skal faktisk til at gøre mig klar nu til og snart skal til i seng af. Det er utroligt, hvor hurtigt dagen egentlig er gået. Jeg føler ikke, der er sket en skid i løbet af dag. Altså, jeg synes faktisk, det har været lidt en kedelig dag, men altså, det har ikke været kedeligt at vlog. Det skal ikke tages på den måde. Men det ærligt talt, det har været lidt en kedelig dag på en eller anden måde. Jeg synes godt nok ikke, der er sket særlig meget i dag. Men sådan er det med nogle dage. Nogle dage føles bare korte. Men klokken er allerede 9:30 allerede. Og klokken 10, der lægger jeg mig til at sove, fordi at, jeg skal op i morgen. Og jeg er altid dårlig til at stoppe om morgenen, så jeg har brug for at gå i seng klokken 10, for jeg overhovedet kan stoppe om morgenen. Eller jeg kan godt stoppe, hvis jeg går i seng tidligere. Eller senere hedder det. Men jeg er bare meget, meget, meget svær ved det. Så ja, sådan er det med mig, når jeg faktisk er meget dårlig til det der med, at ja, jeg ved ikke rigtig, hvor jeg vil hen med det her. Jeg er bare dårlig til at stoppe om morgenen. Lad os sige det på den måde. Men jeg vil gå ned og få gjort mig klar og alle de her ting. Og ja, så finder jeg ud af, hvordan det er, så ender den her vlog her. Så ja, vi ses i hvert fald bare til slutningen, I guess. Jeg skal ikke snakke mere. Jeg skal ned og gøre mig klar nu, så det vil jeg ned og gøre nu. Og her mit liv, det er bare ikke fyldt ud overhovedet, seriøst. Det er bare et mærkeligt liv nogle gange. Så har jeg lige været nede og børste tænder og gøre mig klar det hele. Og nu er det så desværre sådan der, at jeg skal til at sige tusind mange tak for at være med i den her vlog. Hvad har jeg lavet i dag? Jo, jeg har egentlig vist basically, hvordan en dag for mig egentlig fungerer. Det er meget, hvordan en dag er for mig, sådan nærmest basically hver eneste dag. Jeg har egentlig kigget på på de der første clips her fra i dag, for i løbet af dag har jeg faktisk også siddet og redigeret lidt på den her vlog her. Og der kan jeg bare høre, hvordan min stemme den bare er sådan her. Sådan, min stemme den er bare sådan mega sådan, jamen jeg er bare virkelig bare træt. Agtig sådan en stemme. Den er bare lidt mærkelig her at starte med på vloggen. Men det er også den der morgenstemme der. Det er sådan jeg lyder om morgenen, når jeg er træt. Så anyways, nu plapper jeg derudad. Men ja, det har det i hvert fald været min dag. Jeg håber, I har nydt at se min lille vlog. Jeg håber ikke, den har været for dårlig. Det er min første vlog, så jeg ved ikke rigtig sådan lige, hvordan det sådan kommer til at være at redigere det, men også jeg ved ikke sådan ikke lige, hvordan det sådan har været generelt med optagelsen. Det har været okay. Ups. Så det har sådan været okay, men det har også været lidt svært på en eller anden måde. Men det har været lidt svært at programmere. Ikke programmere. Det har været sådan lidt svært at planlægge. Og jeg ved ikke rigtig hvad. Jeg tror bare, jeg plapper nu. Jeg tror, jeg vil sige tusind mange tak for mig som med nu. Og så kom i seng. Og så ellers må I have en fantastisk dag. Til der vi ses næste gang. Husk at like og subscribe og sådan nogle ting. Det vil jeg sætte meget stor pris på. Også husk at følge min gaming-kanal, hvis I har lyst. Og interesserer jer for gaming. Linket kommer måske til stå nede i beskrivelsen, men jeg glemmer det. For det har jeg tit med at gøre. Ellers så står det på skærmen nu. Men ellers ikke meget mere at sige end tak for at være med. Og ellers må I have en fantastisk dag til der vi ses næste gang. Ha' det super godt. Hej hej.